Du ser fuldstændig fantastisk ud, Molly. Jeg står bare og tænker, jeg kunne også tage mit jakkesæt på. Hvad? Kunne det ikke være cute? Jo, gør det. Det gør det. Ej, hvor er jeg stolt af dig, skat. Eyeliner. Så ligner du mor. Du bliver så fin. Ej, og Nicki Minaj har heller ikke nogen kæreste. Nå. Og der står her, at Rihanna er glad for singlelivet. Det kan du bare se, Molly. Det er fuldstændig normalt at være single. Gud, hvor er hyggeligt, hva'? Det skal vi da have dokumenteret, skal vi ikke? Jo. Hva? Perfekt lige der. Ja. Er du klar? Ja. Prøv at høre, det kommer til at gå super godt, ikke? Og jeg henter dig, når du er færdig. Ikke? Du ser så godt ud i dit powersuit. Wow. Vi ses, skatter. Så jeg tænker, at vi skal have sådan stort hår og vild makeup. Min smukke pige. Det er ikke lækkert, hva'? Se her. Ja. Har du været ved frisøren uden at sige det til mig? Hvad? I det perfekte løver. Hvem skriver du med? Det er lige meget. Nej, mor, må jeg lige se? Nej. Jo, eller ja. Nej, mor, giv mig Molly. Hold da op, hva'? Må du godt lige trænge til. Nå, det må blive en anden dag. Nu får vi taget de billeder, og så hygger vi os med det. Så romantisk. Jeg må gerne snart komme, så vi kan få tjekket ind, ikke? Er det ham, du er blevet kærester med, Scanny? Er der ikke noget galt med Otto? Nej, med Otto intet. Nej, intet galt. Det er så godt. Bare kald mig Maiken. Nå? Også, du har ikke et kondom, jeg kan låne til lillemanden, vel? Ej, du mener vel stormanden, var? Ej, hvor er den varm, altså. Nej, skat, kom her. Åbn munden, så puster jeg. Ja, kom. Ej, hvor dejligt. Prøv at høre, der må jo være en fejl i det her, ikke? Ved du hvad, jeg tror, vi siger tak for i dag. Jeg gider ikke det her. Hej, skatter. Hvad sker der? Skal du ikke være sammen med Morten? Morten var en kæmpe fejl. Han er fortid. Dig og mig for evigt. Er det ikke det, jeg altid har sagt? Tag lidt mere, skat. Bønnerne er super lækre. Hvad er der i vejen? Du har jo mig, ikke? Fuck mænd. Og drenge for den sags skyld. Prøv at høre, det bliver så fantastisk jo. Vi kunne lave et åbningsnummer, hvor vi synger og danser lidt. Du kunne være min korpige, måske. Så lidt... Du og så cute ud. Er I alle sammen klar til at råbe surprise?